Så står vi her i Rio, Nana, og det er dagen før turneringen i morgen. Hvad tænker du om banen? Det er en god bane. Super stand. Der har været 60 mænd ude i sidste uge. Man kan ikke se, at de har været der overhovedet, så det er bare super. Hvad tænker du om spillet i morgen? Nu starter turneringen, og vejret skulle efter sigende blive fornuftigt, i hvert fald i morgen. Altså, nu mændene så ud til at score rimelig godt. Jeg synes, den er lidt tricky for os damer, men hvis vejret bliver godt i morgen, og der ikke er så meget vind, så skulle den være okay scoreboard. Og hvad vil du fokusere på i morgen? Jeg tror bare, at jeg skal ud og gøre mine ting, nyde at være her til OL, og ja, så må vi se, hvad det bliver til.